Hej og velkommen til muligvis min sidste episode. Mindre jeg får 20 subscribers på grund af, jeg har ikke lige lyst. Jeg ved ikke hvorfor jeg bare ikke rigtig lyst længere. Men jeg kan sige, jeg har lyst på noget her ikke. Hvis I gerne vil have mig til, det er egentlig bare jer der bestemmer. Hvis I gerne vil have mig til at blive ved, så skal I bare subscribe egentlig. Det er det. Hvis jeg får 20 subscribers eller deroppe af. Jeg måske 30, jeg ved ikke helt hvor mange endnu. Jeg tror bare 20. Så vil jeg blive ved at blive på YouTube. Så ja, det er egentlig det. Så håber jeg, I vil subscribe, I bestemmer mig selv. I har 2 uger. Hvis jeg ikke får 20 subscriber inden da, så laver jeg flere videoer. Det er det. Så ja, vi ses. Hej.